Okay folkens, jeg kunne rigtig godt lide en sidste græsslåningsvideo, så laver jeg lige endnu en. Det har røvregnet de sidste par dage, så vi kan først slå græsset her i dag, fredag. Som I kan se her, så er græsset højere end det skal være. I kan se her, I kan også se, at der er forskellige pletter, hvor det er vokset højere. Her der har vi de 2 batterier. Lithium 18 volt, tror jeg det er. Ruby her, så har vi nøglen. Så står græsslåmaskinen derinde. Så lad os skulle lige... Okay, så vi har en hæk. Det varmer, når der kører så mange lastbiler derude. Hvor fanden skal vi få den her tingest ud herfra? Nå. Lad os prøve at få den. Okay, så skal vi lige se om at jeg kan trukke den her ud. Und problemer. Ja, det kunne vi. Let's go. Okay, lad os få sat batterierne i. Sådan her. Så de... Jeg kan lige sætte de 2 batterier og nøglen i. Sådan der. Og så nøglen. Ja, det er jo godt. Så skal vi lige se om lortet virker. Lortet virker, nice. Nå. Lad os begynde at få klippet hernede af. Det hernede under, det tager jeg med kanttrimmeren, som der også står derinde. Og så skal vi bare have taget af det her. Først så skal vi faktisk lige have bordet der væk. Og jeg tror ikke, at der er andet, der skal ryddes. Så ja. So far so good. Så vi har fået rykket de 2 stole og et bord. Så nu er det clean til bare at gå i gang med så græs. Så det er det jeg ved. Hvis jeg tørste tid her ikke river min kasket i mit hoved. Det siger jeg faktisk nej tak til. Men ja, lad os begynde at slå. Prøv lige at se en forskel her. Efter hvor højt det er blevet her. Det der lige er blevet slået. Der er sgu en bængbed eller det. Ups. Hertil. Det er et kæmpe skift. Og jeg gør det kæmpe skævt. Men helt stort skift næsten. Den her er jo næsten en vild jungle. Ikke rigtigt, men det er for højt, så det skal jo klippes. Nå. Videre, når jeg er nogenlunde færdig med den her del af. Okay, så kan I se her. Shit, der er mange fluer der. I kan se her. Godt klippet. Ikke klippet. Godt klippet. Ikke klippet. Se, linjen er omkring her, som I kan se. Nu skal alt det her klippes. Det her og det her. Men først så starter vi derovre. Lad os lige se om vi kan lave en transition igen. Vi kunne lave en transition. Hvor hulen blev ved jeg ikke. Men lad os få klippet det her stykke og det noget til siden. Så ja, lad os bare komme i gang. Okay, som I kan se her, så er der lige blevet klippet her. Der kunne det godt bruge at blive klippet. Men det
skal vi have en bedre maskine for. Så her, der er det ikke lige blevet taget, men så er jeg bare med kanttrimmeren bagefter. Så nu når alt det her det er blevet klippet, så skal vi lige klippe om. Ja, det er bare lige herovre, hvis jeg lige skal klippe. Og så lige her. Det er meget hurtigt lige at klippe. Så måske lige rykke skraldespandene væk, lige tage med kanttrimmeren i hvert fald lige her omkring, herude i siden. Her er det jordbærplanter, det der, så det er der jo ingen grund til lige at tage ned. Men ja, for jeg bare lige taget græsslåmaskinen herover. Voila. Nå, lad os få den, slå noget græs. Sådan der. Så er det videre til kanttrimmeren, hvor vi lige kommer til at tage her omkring. Så kommer vi til at... Nej, her så er der ikke rigtig noget at tage. Vi kommer faktisk også til at tage her i karbrøden, for en gang skyld. Hvor vi kommer til at tage det der er her. Fordi det er pisse irriterende at se på. Så kommer vi også lige til at tage det der ned her. Det er bare lige lidt småt, men jeg som så den sidste video med græsklipning ved det der, det bliver meget højt. Meget hurtigt. Og så kommer vi til at tage kanterne på hækkene. Så kommer vi nok også til at prøve at holde det her lidt under kontrol. Ikke 100% sikker. Men ja, så bare lige derind og hente kant. Okay, så har vi kanttrimmeren her. Så er det lige det her, vi lige vil have, jeg lige vil have taget ned. Det er herude. Det der, det lader vi være, fordi det blomster. Det er ikke vildt. Så tænker jeg også lige, at vi tager en lille smule her. Og så det der over selvfølgelig. Så ved jeg ikke, om vi lige kommer til at tage ved skraldespanden. Her kommer jeg i hvert fald til at tage først. Så er alt lige blevet taget her. Det er ikke helt væk. Det er bare blevet taget lidt ned. Så nu så er det videre til kanterne. Ikke om kanterne behøver stave. Tjekker lige. Så er det videre til kanterne her. Og nede på den anden side. Og over på den anden side af huset. Og så nok også lige her ved den der skraldespand, hvor der bare er ukrudt og sådan noget. Så jeg tænker faktisk, at vi tager skraldespanden her først. Så den rykker vi lige. Det er før, at jeg begynder med det her af efterkanttrimmeren. Det er satme blevet grimmere. Fuck. Okay, folkens, jeg har lige kørt det her. Lithium. Det er ikke godt det der. Den overlev. Lithium 18 volts batteri. Dødt. Det er dødt. Hvordan kan det være dødt allerede? Det er jo ikke en særlig stor have. Så er det godt, der er to. Sådan her ser baghaven ud nu. Det er også en del af halvdelen af det i hvert fald. Sådan cirka. Sådan her ser forhaven ud. Og jeg har lige klippet det her, som jeg så på den der timelapse der. Hold kæft, noget lort det der. Anyway. Jeg er faktisk i gang med at lave en video til YouTube andet end den her. Den her video er næsten 10 minutter lang. Jeg kan godt forstå, hvorfor I ikke løb for hele videoen. Men ja, den her video her er 10 minutter lang. I forhold til en TikTok-video, det er sgu meget. Men jeg har også lavet en YouTube-video, som jeg lige skal redigere. Som jeg kommer til forhåbentlig at gøre her i weekenden. Andet end det, smid et like, en kommentar, del videoen. Så håber jeg, I har en god dag.